Jeg skal snakke om statistik og sandsynlighed. Min opgave den hedder beskriv, hvordan grupperede og ugrupperede observationer kan behandles statistisk, herunder grafisk repræsentation og statistisk deskriptorer, samt hvordan IT-værktøjer kan anvendes. Binomialfordelingen skal inddrages. Ja. Statistik, det bruger man til at give et nemt og overskueligt overblik, for eksempel over et datasæt. For eksempel så kan vi gennem statistisk analyse af et datasæt, for eksempel en klasses karakter til eksamen, hurtigt få et overblik over, hvilken karakter der er givet. Sandsynlighed, det bruger man til at udregne chancen for noget i procent. For eksempel chancen for, at man slår krone, når man spiller plat eller krone, så kan vi bruge sandsynlighed til at fortælle, at chancen for at få krone er 50%. Så har vi noget om hyppighed. Hyppighed fortæller et tal, som fortæller, hvor mange gange for eksempel en karakter i en klasse optræder af en række observationer. I ugrupperede observationer, der vil hyppigheden altid være 1, fordi at det er hver enkelte karakter, der tæller lige meget. Hvor at i grupperede observationer, der kan hyppigheden godt være flere, fordi vi inddeler det. For eksempel hvis vi inddeler karaktererne i fra 0,2 til 7 og fra 7 til op, så kan der godt være flere elever, der har fået mellem 0,2 og 7, og derfor så kan hyppigheden for eksempel være 8 eller 10. Frekvens, det fortæller, hvor stor en procentdel af hyppigheden sådan der. Det er for eksempel se her, så har vi hyppighederne for en højde i en klasse. Og går lige herned. Det er ugrupperet. Der kan man se her hyppigheden for alle sammen. At der er en, der er 61 høj, en der er 61 høj, og en der er 61 høj, en der er 67 høj. Frekvensen, det er så procentdelen af, hvor meget han udgør. Og hver elevs højde udgør så 6% af den samlede højde, eller det samlede antal. Så kumuleret frekvens, det er frekvenserne lagt sammen, altså det samlede overblik. Så for eksempel hvis vi skal sige, hvor mange elever er under 1,65, så kan vi se her, så har vi de tre, der er under 1,65, og så kan vi kigge på den samlede procentdel af, og se, at der er 18%, der er under 1,65 høj i klassen. Yes. Det vi ser her, det er et datasæt. Datasæt altså en række tal for et eksperiment. Eksempel her har vi taget en masse højder fra en klasse. Det kunne være en helt tilfældig klasse. Det er mig, der har lavet eksemplet. Nu er det så op til os selv at vurdere, om det her datasæt det vil være godt at behandle i grupperede eller ugrupperede observationer. Og vi starter med at gøre det i ugrupperede. Og man kan se, at alle højderne de tæller 6% af det samlede, fordi hver elevs højde er 6% af det hele. Og så har vi den kumulerede frekvens herovre. Ugrupperet sæt er meget sådan enstående, og alle har samme, altså alle tæller lige meget. Hver observation tæller lige meget. Så går vi til grupperede observationer. Og her har vi behandlet højderne også fra en klasse, men vi har så inddelt dem i grupper. Det vil sige, det er grupperede observationer. Så vi har sat højden fra 1,60 til 1,65 og 1,65 til 70 og 1,70 til 1,75 og så videre og så videre. Så kan man se heroppe hyppigheden, at der er 3 elever, der ligger inden for de her 2 højder. Og
den samlede frekvens for det er 18. Og så kan man for eksempel tage her, altså der er 12% af klassen, der er mellem 180 og 185 høj. Når man har højderne her, så får man det, der hedder kvartilsæt. Kvartilsæt, det viser den mindste højde i klassen, og det viser mellem de her to, der ligger 25% af klassens højder. Det vil sige, at fra 61 høj til 167 høj, der er 25% af klassen. Så har vi her, mellem den nedre kvartil og så medianen, der ligger den også 25% af klassen. Det er så en del af midten. Og her har vi så den høje midterdel af klassen, det er det fra medianen til den øvre kvartil, og så har vi de højeste 25% for klassen. Det ligger mellem 1,86,9 og 1,95 her. Kvartilsættet, det er så med til at danne et boksplot. Det kan vi se her. På boksplottet, der kan man se herover kan man se den nedre, den mindste værdi og største værdien, og så har vi medianen, så har vi den nedre og den øvre kvartil. Her kan vi tyde på, at for eksempel at højden fra den normale højde, det gennemsnit, sådan den midterste højde, så op til den højeste, der er kortere end der er fra den midterste til den nederste, eller den laveste i klassen. Vi kan også se, at det er bredere, der er lidt længere imellem, hvor lave de er, i forhold til hvor høje de er her på vores boksplot. Ja. Sumkurven, den tegner også kvartilsættet igen. Så kan vi se her, at 25% af klassen, de ligger så under, at det er cirka 67,1. Så ligger der den laveste 25% del af klassen. Og herfra kan vi se, at de højeste 25% af klassen, de ligger herfra. Så 25% af klassen er højere end 1,87 cirka. Så skal vi snakke om binomialfordelingen. Binomialfordelingen, det bruger man til, hvis man skal lave et forsøg, der kun har 2 udfald. De her 2 udfald, det vil så enten være succes eller fiasko. For at finde ud af, om det her forsøg, det enten har succes eller fiasko, så gentager man forsøget nogle gange. Og det her antal, at man udfører forsøget, det kaldes antalsparameteret, og det er n. Så skal der også være en fast sandsynlighed, den hedder basissandsynligheden, tror jeg, for der kan blive succes, og den kaldes sandsynlighedsparameteret og betegnes med p. Jeg har taget et eksempel med et spil Yahtzee med 5 terninger, hvor vi mangler at slå træerne. Vi er interesseret i, hvor mange træer vi kan få, men succeskriteriet hedder bare 1 træer, men de kommer ind på om lidt. Vi har 5, eller i stedet for at se det som om, at vi kaster 5 terninger, så ser vi det som om, at vi kaster 1 terning 5 gange. Og derfor er vores antalsparameter for forsøget med at slå 1 træer 5. Det ses her, n er lige med 5. Vores succes er, hvis terningen viser 3. Og fiasko, det er så, hvis den viser 1, 2, 4 eller 5 eller 6. Derfor er der en chance på 1 ud af 6, og det er så vores sandsynlighedsparameter for succes. Og det står her, at p er lige med 1 ud af 6. Så har vi noget, der hedder en stokatisk variabel som x, og det betegner så sådan, hvad muligheden er for at få slå 3. Og den er jo 0, 1, 2, 3, 4 eller 5, fordi vi slår med 5 terninger, så vi kan godt slå 5 træer, og vi kan også slå 0 træer.
Men vi skal bare, vores succes er bare, hvis vi får en træer, så derfor er x lige med 1. Så er der multiplikationsprincippet. Det kan vi se her, at vi kaster 5 gange, og der er 1 gang, hvor vi får en 6'er. Men så skal vi så gange med det modsatte, og der er 4 andre slag. Så derfor kommer det til at hedde en sjettedel, altså vores p. Og så gange det modsatte, som er 5 sjettedele. Eller ikke modsatte af, men multiplikationsprincippet. Og så 4 i 4, fordi det er 4 andre slag. Så har vi vores formel her for binomialfordelingen, som hedder p af x lige med 1, parentes slut, lige med 5. Det er vores n. Gange en sjettedel, så kommer multiplikationsprincippet. Gange parentes en femtedel i sjette, parentes slut, opløftet fjerde. Og det regner vi så ud, og så får vi et tal, der hedder 0,402. Det tal vil vi gerne have omregnet til procent, og derfor så ganger vi med 100. Og så får vi 40,2. Og vi har nu bestemt, at chancen for, at vi slår en 6'er i vores Beliati her, den er 40%.